bare været sporttennis, og dig, din spade. Og jeg var gået til det 4 år, mand. Jeg er 4 år, og jeg taber land. Faktisk 2 uger, men jeg er så ikke bedre end dig. Okay? Skal jeg bevise det? Ja! Ja, så meget bedre end dig. Nå, skal jeg så bevise, jeg er bedst eller hvad? Jeg er bedst, for jeg er gået til det 2 uger. Jeg er gået til det 0 uger. Det er altså bedst ud 3. For helvede, hvor du er dum.